Det vi tyr til i sådan nogle situationer, de fleste af os, det er jo sådan at finde en eller anden måde at holde den der subtile aggression stangen på en måde, ikke? Altså ligesom at finde en måde at centrere os på, så vi kan holde det tilpas meget ud i strakt arm til, at vi ikke bliver for påvirket af det, ikke også? Og det kan vi også godt få til at virke. Altså det, der også naturligt sker, hvis vi har en praksis, der fungerer for os, ikke også, det er, at vi vil blive mere og mere orkanens øje. Det vil sige, at vi bevarer mere og mere et stille sted, selvom det vivler ude omkring os, ikke også. Men så længe vi overhovedet har noget, der kan reagere, ikke også, så vil vi møde mennesker, som er aggressive, eller altså, det er jo fordi, vi har noget, som kan blive ramt. Ikke også? Vi vil være tilbøjelige til sådan at kigge meget på, hvordan kan jeg løse det der med den her grænse imellem mig selv og de der aggressioner, for eksempel. Og det er fint. Men hvis vi virkelig vil transformere i forhold til det, så er vi nødt til at kigge på, hvad er det, der bliver ramt i mig? Altså, så bliver vi nødt til at kigge indad. Det samme, hvis vi bliver såret over noget, som folk siger. Det nytter ikke noget at beskytte sig imod at blive såret, fordi altså, jeg plejer at sige det, hvis vi vil blive såret over noget, så er vi nødt til at hjælpe lidt til selv. Altså, er det ikke bare et spørgsmål om, at man identificerer sig med de ting, som man tænker? Et eller andet sted. Det kommer lidt an på problematikken, men det er ikke vores essens, der bliver ramt. Ja, det er selvet, der bliver ramt, ikke også? Ja, og så selvet har noget, som bliver ramt, ikke også? Og min anbefaling, det er så at tænke, fedt, jeg har fået øje på noget, der stadigvæk kan blive ramt, ikke også? Det vil jeg undersøge nærmere. Jeg vil finde ud af, hvad er det, der bliver ramt? Ikke? Fordi hvorfor bliver jeg ramt? Altså, hvad er det for en side af mig? Hvad er det for en form, kalder vi det her på ID? Ikke? Hvad er det for en form, som stiller op? Altså, når mennesker mødes, og der opstår konflikter og polarisering osv., så er det jo ikke to essenser. Det er to gange former. Og hvis hver person så bare var et forpulet ego, ikke også? Men vi kommer jo simpelthen med altså rigtig mange personlighedssider. Jeg plejer at sige, at når to mennesker mødes, så er det ikke to mennesker, det er to hold. Og det gør det jo kompliceret i forhold til andre mennesker. Ikke også? Så jeg prøver at sige, når jeg bliver ramt over et eller andet, fordi jeg har det selv sådan, jamen jeg vil da være fri. Jeg vil da ikke have det sådan, at jeg skal undgå bestemte situationer eller mennesker eller omstændigheder i mit liv for at være lykkelig. Jeg vil have det sådan, at jeg kan være fri, uanset hvad der sker eller hvem jeg møder. Ikke også? Og det kan jeg kun opnå på en måde, ved at opdage, at det er ikke de andre, der er problemet. Det, der er problemet, det er de følelser, jeg får inde i mig i forbindelse med andre. Ikke også? Så jeg er nødt til at kigge ind i stedet for at se, hvad er det, der reagerer ind i mig, hvad er det, der kan blive ramt. Jeg tror, at det er endnu mere lavpraktisk, at det netop I mødes, fordi jeg er med på, at der er noget, jeg skal kigge på, og ja. Sådan, jeg bliver ved med at skulle tage med mig, men i det specifikke møde, hvor det er netop så, jamen, hvor det er, man kan sagtens gøre noget, og det, du kan gøre, det er faktisk noget, vi øver på min mentortræning, det her. Altså, fordi vi vil møde aggressioner. Vi vil møde urimeligheder. Altså, sådan er det. Altså, hallo, vi lever på jorden. Men det, jeg træner folk i, det er, at når de for eksempel møder aggressioner fra en anden, i stedet for at forsvare sig imod det i situationen, at de så på en måde bruger Aikido-princippet, og det vil sige, at de åbner sig fuldstændig. Men ikke fra solar plexus, eller ikke fra hovedet, eller noget i den stil. Man åbner sig simpelthen herfra. Det vil sige, at man læner sig ind i det mest velmenende sted, og så
tager man imod alt den energi, der kommer, alt den der aggression? Det føles måske som naturstridigt for os, men prøv at gøre det. Altså, jeg har rimelig meget praktisk erfaring med det. Hvis man møder et andet menneske, som er aggressivt, uanset om de er passivt aggressivt, eller de er subtilt aggressivt, eller groft aggressivt, hvis jeg åbner mig herfra, ikke også, og siger, jeg er villig til bare at møde det igen, ikke også? Så jeg forsvarer mig ikke, jeg åbner, men jeg sikrer mig, at jeg ligesom på indåndingen trækker det ind her i hjertet. Og så forholder jeg mig sådan lidt venligt, nysgerrigt, måske oven i købet sådan lidt beundrende, hold da op, sikke meget aggression, sikke meget power. Wow, ikke også? Der er ingen, der kan fastholde aggressioner over for os, hvis vi, nu har jeg nævnt det kristne et par gange, hvis vi lægger den anden kind til. Altså det, er jo ikke, det, er jo, altså det der budskab om at lægge den anden kind til, det handlede jo ikke om at være masochister, men det handlede netop om den der med, okay, jeg tager imod energien fra det mest velmenende sted fra hjertet. Du vil blive forbavset over, hvordan luften går fuldstændig ud af ballonen på aggressive folk, når man bare møder dem fuldstændig uden forbehold, fra hjertet, fra det velmenende sted. Og så nytter det ikke at have et projekt om, at få luften til at gå ud af ballonen? Nej, fordi så er det ikke fra hjertet. Fordi så har du en agenda, ikke? Altså, så er det soloplexus i stedet. Det virker ikke helt på samme måde. Fordi så vil den anden ligesom få ild på sit, eller benzin på sit bål, ikke? Altså, den anden vil sådan, yes! Der er noget at spille op imod her. Jeg bliver forsøgt manipuleret med. Hvis man har mod og overskud nok til at prøve det af et par gange i sådan en situation, en live, lavpraktisk situation, hvor nogen er aggressiv, og man bare åbner sig fuldstændig. Og også, altså, samtidig er der jo et gran af sandhed, selvom det kommer ud på en destruktiv måde, altså i aggression. Måske er der et eller andet behov, som de i virkeligheden forsøger at få dækket, måske. Altså, jeg plejer at sige, at vrede mennesker er bange mennesker. Altså, der er et menneske, og det, vi lader os så tit snyde af det, men i virkeligheden så står vi over for et usikkert menneske, som føler sig truet på en eller anden måde, eller som føler sig magtesløs. Ellers så vil de ikke være aggressive, ellers vil de ikke kunne mobilisere adrenalin nok til at blive aggressive, uanset om det er en subtil aggression, eller om det er en mere grov aggression. Der er noget, som føler sig truet. Der er noget, der er bange. Der er noget, der er usikkert. Ikke også? Og i det øjeblik, at vi fuldstændig åbner over for dem, så bliver de trygge nok til, at de kan lade aggressionerne gå. Det er min erfaring. Min lavpraktiske erfaring. Ja, tak. Prøv det.